Ja. Skal vi have noget musik, der passer til? Optager den nu. Ja. Og jeg vil sige det sådan, det er tilladt at hæppe. Ja, jeg holder på dig. Jeg skal lige være sikker på, hvem var det, jeg var i team med? René og Tommy og Stof. Det er også tre, der skal... Kun lige tællerne. Sådan der, yes. Rasmus, han kan det der med runden der. Det kan jeg. Take it all in, bitch. Hey! Eller... Alt skal ind i munden. Troels tæller ned for 3. Så vinder Rasmus. Yes. Rasmus. Hey! Og vi starter først på nu. Lex, på ned Er I klar? Rundt om deres bælter. 3, 2, 1, go! Kom nu, Lex. Tag dig sammen. Kom så, Kasper! Kom nu, Kasper! Sug det lort, mand! Sug det! Rasmus, det er noget lort, det der. Ej, Lex, det er meget godt. Kom nu! Ja, Kasper, det går godt, mand! Du går godt! Kasper, kom nu, kom nu! Slug det! Kom så, Lex, det er flot. Ja, Kasper! Nej! Lex igen, mand! Så kom Kasper, så kommer Rasmus! Nummer to. Vi er bare skide gå. Jeg ved ikke, hvordan det er øje. Hey, røg de ikke ud af munden igen? Hvad? Røg de ikke ud af munden igen? Jamen, jeg fik det ned i halsen, fordi der var så meget ind i munden på mig. Her, bare sug det, mand. Og der kan man så komme. Ja, blowjobs, det er ikke. Kæmpe det der, mand. Sådan. Fortæl på. Jeg ved ikke, hvorfor han løber så hurtigt. Du var rigtig højere. Så kigger han på det.